det op i perskehallen. Hvem der instruerede os? Ja, det har Benny. Men nej, så fik hun nogle problemer. Ja, nej, jeg så har Tutte overtaget os. Ja, de har gjort det drøn godt. Ja, de synes stadig det er godt. Og I kan hvad? Ja, det kan I så ikke. Nej, overhovedet ikke. Velkommen i perskerbussen, hvis det må være tilladt en fynbo og vise lidt rundt i persker. Vi starter med her fra Busselyer, kører lidt ned ad Perskervejen, og der ligger jo de mest små søde huse med nyklippet græsplæner foran. Og så ser vi et eksempel på den driftighed, der præger persker. Derinde til venstre, der er sat et skilt op. Det er noget, der her er en boutique-kur. Kan vi, hvad de sælger? Over på den anden side, lidt længere frem, der var der en forretning. Det var vist noget med en klueforretning, men den gik altså ikke det hårde tiger. De arme mennesker fik ikke ben til jorden. Vi kører lidt derind, der bor os. Det er Olsen og Stager. Annette Stager, hun har fået et nyt job. Gert Olsen, han keder sig ikke. Det må sgu være sjovt at have en kone, der skifter stilling hele tiden. Og så har vi ind til venstre, har vi jo skoleinspektøren Karin og Heinz. Som I jo nok har set, så er han jo formand for det hele. Lokalforeninger, skole og jeg ved ikke hvad, også deres hjemlige hønsegård. Og der havde han en konkurrent, det var en hane. Og den gik altså ikke, den måtte lade livet. Men nu var hønsene, de var også fuldstændig bare på ryggen. Og det kunne de ikke holde ud at se på, så den blev begravet. Man spiser jo ikke en gammel ven. Så nu er Heinz ene hane i korn. Jeg tror, det er noget for dyreværnsforeningen at se lidt nøjere på. Vi kører videre. Derinde til venstre, der bor Iver. Har en skudt den, der piver. Men lad os håbe, at han får lidt kørsel i aften. Jeg mener, hensyn til færdselssikkerheden. Også hensyn til Iver. Ja. Dog. Ja, det var Torben Ibsen, jeg hilste på. Han kom kørende der. Nu har han i flere år prøvet at komme til Berlin. I år, der er det altså lykkedes for ham. Er det rigtigt, Roland tog ham med? Ja. Og det ind til venstre, der har vi så Persker skole. De driftige unge perskerfolk, de arbejder hårdt på, at skolen skal eksistere. Fødselshal, det stiger uafbrudt. De stakkels halvgamle lærer deroppe, hvis der pludselig begynder at komme børn deroppe i skolen. Hvordan fanden skal de vente? Ja. Og Bellacenteret, de har fået sig en fiskekutter. Den ligger nede i haven. Der snakkes jo næsten ikke andet end om fiskeri nu om dagen. Og der er så mange regler, der skal godkendes. Det er noget med huller i bunden af skævet og dybt og så videre. Den skulle ned i vandlinjen. Der var jo nogen, der spekulerede på, om det var grundvandslinjen. Der blev svedt den dag, hvor de blev færdige med det. Og der blev også gjort noget for at slukke tørsten. Men altså lige med, hvad de gør, de sendte besked over til fiskeriministeriet, at nu var den båd anbragt, hvor den skulle, og de skulle sende mand over for at se på, at den lå, hvor den skulle. Men de havde ikke nogen til lige at sende over, så det er nok ulovligt det hele. Man kan næsten, når man beskæftiger sig med fiskeri, så kan man ikke undgå at gøre ulovlige ting. Yeah.
blive frustreret. Jeg lærer jo traumatiske forståelser. Det er for det, min psykolog har fortalt meg. Jeg skal erkjenne. Jeg blir for gammel til sex. Ja, men det kan godt være svært. Når man lærer fylt 24. Disse forståelsene kan jo låte seg på mange måter. De kan komme om natten når jeg skal sove. Og de kan komme ved høylyset da. Og ofte så får jeg noe som psykologen kaller for associasjoner. Det betyr jo at en forestiller seg ting som ikke gir det en forestiller seg. Det hele det kommer seg nok av at min mann var totalt komponent. Nei, det var nok impotent. De siste 30 minutterne av hans liv. Og det kan godt gjøre, sier psykologen. Jeg har et ubedekt behov. Det er for eksempel ikke klokt av meg å komme i fysisk kontakt med forskjellige grønnsager. For eksempel agurk. Eller bananer. Og slett ikke snakke om gulrot. Det er heller ikke klokt av meg å komme til å si på ting som kan minne meg om sex. Og nå her i sommer, hvor min nevø og hans kone inviterte med meg med til det å skue. En fredag ettermiddag på Harlysjøen. Hvor det var Peres Renderasjon og Fredriks Reborg i Instedet. Best som vi så der og nød kaffet, kom der sinnes det ikke mange hestgående forbi. Med de hele hengene. Jo, frembrenger det de styggeste tankene i meg. I en natt vågner jeg virk. Men jeg hadde god i sevne. Hun stod ute i kjøkkenet med begge hendene langt nere i et glas med pillekartofler. Da hadde jeg drømt deg om Hjorting var kommet på besøk. Kun i ført giraffene bøyser med gistreng. Jeg har en gang vært innlagt på sykehuset, men blir sendt hjem før tid.
För det jag förgrev mig på importör. Det värsta det är det när posten kommer till kaffe hos mig. Om sommaren utan slips, temmelinjer knappar, då finns jag min förfärdelig lust. Det är heller inte nämnt några i ballett på fjärnsyn. Sitter mängar jag i och sitter beklädning. Stram. Mild stram. Nå, men jag må hellre se och komma hem till posten. Ja, men jag har skrivit ett lag som de i blöd kallade för en vibrator. Virkar hvor ingen annen massage trænger ind. Med tre forskellige hastigheder. Og overgangssikring. Den kan bruges både i sengen og i lænestolen. Og så døller den fugt. Og så kan jeg da endelig få bukt mine og mine andre store svagheder. Og nemlig dårlig ryg. Thank you.
Nej, det er sådan en jargon, vi har her. Det er sådan en talemåde, vi har her på hospitalet. Jeg vælger. Hvad fejler vi så? Ja, det er sådan lidt... Lidt! Ja. De forstyrrer da ikke lægevagten midt om natten, når de fejler lidt. Nej, altså, vi får sådan lidt... Lidt, det er altså lidt! Hvad er det så? Jamen, nej, skal doktoren forstå mig, hva? Det er sådan lidt pinligt. Pinligt, og lidt... Men hvad er det så? Det drejer sig om en... Hvad mener vi så med sådan nogle attityder? Jeg mener jo i hvert fald bare, at det er en... Og hvad er så problemerne med... Problemet er jo, at jeg tror, at den er betændt. Hvad er den? Det er så højt, der er sådan, og det vil ikke være sådan. Ja, altså, jeg tror, at der er god betændelse i den. Hvorfor tror vi så det? Fordi, den er hævet. Så ligesom om at den pumper. Jamen, hvor kommer du fra? Altså, det er da helt naturligt en gang imellem, i hvert fald også det ene køn. Ja, der, jeg tror, Ja, nu kan vi jo ikke tro det værste. Nej. Der er jo lige videre, den har fået et par rifter. Hvad er det? Og hvordan har vi så fået dem? Jo, altså... Har doktoren også rifter på siden? Det, som jeg sagde, det er vores jargon, det er vores talemåde her. Åh, oh, ja, det sa de jo, ja. Nå, hvordan har vi så fået det, rektor? Jo, siger de, helt det er, at han skulle kunne os, og ja, vi skulle hygge os lidt. Nå. Det var lidt noget unaturligt, ikke? Fortsæt. Nå, jamen så... Det var med både rødvin og glaseret skinke og så sådan... Ja, fortsæt, du kommer videre, mand. Nå ja, så var det altså der på sidstningen, så fik jeg lige
på spidsing ud af. Det er godt, at det er hemmelighed. Ja, kom nu videre, mand. Lad os nu få slutningen med. Ja, så var det jo altså det der. Så kun ville... Hvad ville hun? Ja, hun ville... Stikke ud. Nej, det bliver for godt. Ja, jeg kan til nu. Nå, men så var det jo så, så har hun jo nok i sin kodighed kommet til at skrævende lige på sagen med sine pænder. Jamen, det vil... Nej... Frem med den! Så hedder... I er også allvejs. Der er andet i verden end penge. Vi lever kun én gang, det må vi forstå. Jeg tænk, hvis vi vågner, det håber jeg på. Jeg drømmer så ofte, at alle vil få et arbejde, sådan som man ikke skal gå derhjemme og kede sig dagligt. Hvis alle kun halvtid på arbejde kom, så arbejde alle. Det drømmer jeg om. Jeg drømmer så ofte, at sygdom forsvandt. Jeg håber så ofte, at den dag oprandt. Vores sygdom forsvandt for os alle. Jeg tænk, hvis miraklernes tider de kom, så alle blev raske. Det drømmer jeg om. Jeg håber så ofte, at alle vil få den mad, de skal have. Jeg kan ikke forstå, at overskudslagerne fyldes, mens folk i Somalia sultne må gå. Så giv dem dog maden, det håber jeg på. Jeg drømmer så ofte, at alt her på jord er fred og idyll i et land, hvor vi bor. At krigen er ophørt hos alle. Hvis alle var venner fra Kina til Rom, var alt bare fred, og det drømmer jeg om. Jeg håber så ofte, at vi vil forstå, vi lever kun én gang, hvorfor skal vi gå? Med sorg vi helt kunne undgå. Måske vil vi vågne en dag og forstå, vi lever kun én gang, det håber jeg på. Ja, bussen, den kører via ned ad Pirskervejen. Vi har jo lige snakket lidt om det der med fiskeri og deres nedlagte fiskekutter, det er inde på Bella-centeret.
Det er nemlig det hele, det laver så snedigt og smart, og lige meget hvad de her fiskere de gør, så er det ulovligt. Der er altid en eller anden lov, de overtræder. De kan komme i spillet for at stave forkert. De kan komme i spillet for at skylde penge. De kan komme i spillet, hvis de skynder sig at rense fisken lige så snart de er færdige med at fange den. Og så skal den nedises, hvis de i stedet for tager sig en kop kaffe og sejler ind til havnen, og så venter med at gå i gang, til de kommer derind, så er det ikke ulovligt. Det er svært at forstå sådan noget. Og fiskerikontrollen, de har så travlt, der er så meget, de skal lytte til. De sidder derude og lytter til deres radio, og hvad fiskerne, de ringer hjem til konen og fortæller. Man har for øvrigt i de sidste par år arbejdet hårdt på at tømme Østersøen. Man har sendt den ene store trawler dernede efter den anden, og nu ser det ud som om det er ved at lykkes. Der er ved at være tømt nu. Og landbruget, de får støtte til braklægning, men fiskerne, de får ikke støtte til brakvandet. Så er vi ved at være nede ved Dammegård. Der ligger sådan en stor hul der, hvor cykelstien ender. Jeg så, der var en annonce i, at de kunne ikke finde ud af, hvem der ejer det hul der. Og han har lejet præstegårdsjorden. Her er han været med ham, hvis han avler om søndagen. Dernede til højre, der er Bagnevej. Der kunne man godt køre smut ned. Så vil man komme forbi en lille vej. Den fører ind til Grækkerkaj. Han har fået seneskæhenbetændt til at skrive læserprøve. Og så dernede, der ligger jo også stadion, der har de jo de her gevaldige sommerfester. Og så skal der jo slås telte op, og jeg ved ikke hvad, det gjorde de jo også i år. Og de slog telte op, og der var nogle store støtter, der skulle nogle beslag på, men de kunne sgu ikke finde beslagene. De ledte alle steder, og så fandt de dem i bagagerummet i Karls bil. De lå ned under nogle flasker. Ej, det var tomme flasker. Ja, og de lå ned under nogle revytekster fra sidste år. Det må han heller ikke få lært. Nå, men sommerfesten, der var der også auktion. Der stod to bedsteforældre og bøg på sådan en høj barnestol. Det var Svend Hansen ude fra Smålyngen, og så var det Kjell Jensen ned fra stationen. Den blev sgu dyre. Det var Svend Hansen, der løb af med sejren. Den kostede nok kun cirka 50 kroner mere, end en ny ville have kostet. Så Kjell, han fik ros, da han kom hjem. Nå, men vi kører via op ad Sønder Landvej. Ja, derinde der bor Flemming hedder han. Lige ved at sige forkert. Nå, det er derinde, det er sådan et lidt gult hus. Vinduerne, de er malet blå. Ja, de er meget, meget blå. Man får ikke, at folk skal tro, det er svenskere derinde, så når de hejser flag, så lader de hænge i 4-5 dage. God dag og nat! Altså, jeg er træt af alle de tåbelige tv-reklamer. De er lige til at brække sig over. Ja, ved du hvad, de tror ikke, at vi kvinder har andre ting i tankerne end menstruationer, fedtpletter. Reklamerne, I har jo lavet umænge. Ved du hvad, min Alfred, han gør nar. Han siger, det lige skridtet. Der må der være vigtigere ting at interessere sig for. Ja, nu skal du høre, altså, forleden aften, ikke? Vi havde lige siddet og set tv-reklamer, og vi skulle i seng. Alfred tager bukserne af, og så siger han som den der Toblerone reklame, du ved. One for you, toppen af nydelse, og så er der 10% mere af den lige nu. Ja. Nu brækker jeg mig. Han bliver så opstemt af de tv-reklamer. I går aftes, så fandt jeg ham stående, splitter nøgen foran stejlet. Han havde lige set en tandbørste-reklame. Så sagde han, kan din elskers tåle et eftersyn? Min kan. Den har en kompakt hoved og en vinklet hals, så den kan nå ind i alle de bagerste kroge. Min kommer, hvor ingen andre.
ordning. Men jeg går altid på kompromis, når jeg er menstruation. Ja. Jeg tænkte, vil du slippe os lidt her, Sian? Nej, ikke denne gang. Men hvis du bare sætter håret sig ned, nysse lidt. Så du TV-avisen i går? Hva? Så du TV-avisen i går? Always Ultra. Hvad sa du? I TV-avisen Always Ultra? Ja, nu skal du altså lige se her. Det er så tyndt, og det er så småt, når man står med det og ligesom vægter det, så tænker man, nej, det kan ikke lade sig gøre. Hvad er det, du sidder og fumler med der? Hvad er det for noget? Jeg føler mig langt tørrere. Jeg føler mig langt sikrere, men jeg ville have gjort normalt. Prøv med en slamsykker. Altså Always Ultra er lidt tyndere end normale bind. Og så har den specielle dry weave overflade, som gør, at den er skide god til at skrive på med blå tusch. Det er en rød tusch, men der er pas bedre. Altså jeg vil bestemt anbefale Always Ultra til min bedste veninde, for når jeg kan gå rundt og have det godt, så synes jeg også, at hun skal gå rundt og have det godt. Always Ultra har gjort for mig, at jeg ikke længere behøver at gå på kompromis. Jeg tror, jeg ender som mandsjournalist. Du er min veninde. Prøv det. Prøv det. Ej, det kan være det samme. Men jeg tænker i en hungedværv. Det er kanskje lige noget for Inge. Men hvorfor dog det? Jo, hun er faktisk træt og går fælde i snoren for tampaksen. Ja, men så må det jo være lige lidt om noget for dig. Nej, tak. Ja, ruller selv. Ruller selv? Ja. Ser du? Man tager et stykke vand. Og så ruller man selv. Og så har man et indføringshylster. Voilà! Den er effektiv. Den suger, så man får en tårplet i halsen. Tal om pletter. Skal vi ikke snakke om noget andet? Du som siger så meget til vi, har du set det der borgerkrig i Jugoslavien? Jeg er sikker noget. Alfred forstår ikke, at Fitbitter kan være noget problem overhovedet. Jeg forstår godt, Alfred. Altså, han kigger bare på det plettede vand, så siger han, wow, det må jeg sige. Alfred er frisk med det hele, også med prisen. Altså, jeg kan forstå på det hele, at du kun ser TV-reklamer. Eller har du set, at de smølter i Somalia? Har du set det? Ja, uden hjælp. Så giver mit vasketøj op over for den slags. Løsningen er mere end et vaskepulver. Mere end en pletfjerner. Eller har du sikkert helt ret i. Men hvad med at prøve Helia Ariel Ultra i Alfreds morgenkaffe? Så har du en kær med indbygget med pletfjerner. Så nu vil du vide, hvor færdig. Men ved du hvad, jeg synes, det er frygteligt med de der sultproblemerne. Det synes jeg også. Jeg tænker på det hver dag, når jeg åbner madpakken på arbejde. Ud af halve. Jesus, jeg kunne have delt med alle dem nede i Somalia. Jamen altså, jeg starter dagen med Kellogg Special Core morgenmad. Kellogg Special Core hjælper dig til at gå ned i vægt. Hvor fanden slipper man på den udsættelse? Nå, du kombinerer det med, at du har en sund diæt. Palle, slip for lyset. Thank you.
Hallå? Är det Ed? Hör nu här, det är inte något jag kan avgöra. Farväl. Vi har en ö där det går i syd, och där hvor der kommer og vil på ø. Der kommer mange, befolkningen stiger, men vi har altid plads til flere. Og nu må vi alle sammen erkende, fisk og landbrug er nået til ende. Nu skal vi leve 3 måneder om året. Sætte videoen på, sendte det hele til Tyskland afsted, og vi fik mange afbud derved. Vi finder os ikke i tv-chikane, når to og røn, de har en dårlig bane. Det er typisk det, og der skal bringe det på bane. Vi finder os ikke i tv-chikane. Nå ja, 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 ja. Vi har intet at tabe, men alt at vinde. Så lad os stå sammen og kæmpe til trods, for at håbløsheden er over os. Vi finder os gerne i turistikane, for det giver jo penge, og det bliver en bane. Det er typisk det, og så skal jeg trække det for bane. Vi finder os gerne i turistikane, og ja. Ulo, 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 ekko, viva, det er jo ikke at kom så langsomt op til trekanten. I morgen, tror det i morgen, der lukker døgneren. Og Per skal ved at forberede sig på at gå i vinterdvale. Bæren rejser til Spanien. Strandpavillonen lukket. Jane rejser til Jylland. Zigzag syr kun i sak. Havnecaféen har strøget desserten. Jamen til gengæld, så begynder de at sælge morgenbrød. Brusens hylder, de tømmes. Men der kommer varer igen på torsdag. Jamen, der er noget. Der er noget, der her rangstordre. Der jeg hørt om. Og så nu drejer vi ned Pirsk og Hovedgade, og så ser hvad der er jo skilt der. Der er Østermarie, der er Pirsk, og så er der et billede af en seng. Hvor de derved vil antyde, at Pirsk, det er noget af en soveby. Nej, det kan ikke passe. Det kan være, den viser ned til mejeriet. Det kan være, der er en læge i seng der, men der er jo ikke nogen pil. Der er heller ingen bue. Ej, men vi drejer ned mod byen. Der bor mennesker i næsten alle husene. Det er jo lidt usædvanligt her på Bornholm.
Hej! Nej, det var Hans Henning i sin Karlsvogn. Hans Henning, han kom ud på arbejdet, og han blev lidt træt af det. Folk, de sagde hele tiden at ringe i telefon og stønnede over andet end deres arbejde. Så han ringede til sexlinjen og sagde, nu vil jeg godt have afbestilt den der. Og der var en flink dame, der sagde, jamen det kan vi udmærket gøre ved, de har afbestilt deres private også. Ej, jo, nej, så kunne Hans Henning ikke få til at sige, at det ikke lige var meningen jo. Men det var nok meget klogt af ham, for man har hørt mange eksempler på folk, der skulle betale, jeg ved sgu ikke, hvor mange tusind kroner for det, der sexlinje har været benyttet. Og det kan jo ske, at man kommer hjem, og så er der nogen, der har været i gang med dåsen derhjemme. Nå ja, altså tilslutningsdåsen uden på huset. Nogen, der gerne vil have sig et billigt knald med et teleknald, I ved. Og så kommer man hjem der, og så siger, der er dåsen jo, og så er der krattet jo trådt ned rundt omkring dåsen. Og sådan en dåse, den er jo ikke til brug for alderen værre. Så det var nok meget godt, dem der oprudt. Så er vi nede ved karamellen. Ungdomsklubben. Ja, som vi hørte i aften, den er ved at fusionere. Der sidder fire unge mennesker og spiller kort. Og bestyrelsen er ved at fusionere med pensionistforeningen. Og det er inden, der lå sparekassen. Den er også fusioneret. Den er fusioneret så voldsomt, så den er helt væk. Nej, det er ind til venstre, der har vi bagerforretningen, der har ellers været gang i den her i sommer. Der var altid fyldt med vipser og tyskere. Men bageren, han skal jo bare passe på, for nu rejser han til Spanien, og så står huset tomt. Og der er jo visse personer her i sognet, som simpelthen køber alt, hvad der står tomt. Goddag. Bor de her i Pedersker? Det er jo ikke. Så er jeg faktisk altid jo. Ja, det gør jeg sådan set også, altså i sommerhalvåret og sådan noget, fordi jeg har et yndigt lille sommerhus hernede i Østersømarken. Og så i vinterhalvåret, så bor jeg der i weekenderne og sådan noget, så man kan da godt sige, at jeg er sådan halv Pedersker bo, ikke altså? Nå, men altså, jeg er faktisk på vej til Rønne, for det er der, jeg bor normalt. Men så er det, jeg kan ikke finde min hund. Har du set den? Hvad kan du finde? Ja, min hund. Ej, sådan må I da også have her i Pedersker. Altså, det er sådan et sødt lille dyr med, ja, fire ben og en hale og to ører og sådan noget. Så siger den, vov, vov. Og siger du, det er ingen hund? Ja, det er en hund. Ingen hund, ja. Hvorfor satan snakker du om Dorn i Bornholms, når du kalder dig Bornholmer der? Jamen det gør det også, det der Bornholms, det jeg taler her. Hvor her er du også? Jeg er fru Pedersker. Og jeg er fra Rønne. Jeg er fru Pedersker. Jamen jeg er fra Rønne. Pedersker. Rønne. Pedersker. Rønne. Det er hvor vi kommer fra. Jeg siger ønte. Og jeg siger ikke. Ha, det er jo kønte. Jamen jeg kan kun ikke. Ønte. Ikke. Ønte. Ikke. Så siger vi begge to. Ja, sproget gjorde hænge noget så klog. Jeg siger jo shorte. Og jeg siger shorte. Og det vil jeg porte. Og dine bukser for korte. Shorte. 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 Det er den samme ting. Jeg siger jo bøjser. Og jeg siger bukser. Og så er der røjser. Sig mig, det er også bukser. Bøjser. Bukser. Bøjser. Bukser. Hvad må det næste blive? Jeg siger tjovli. Og jeg siger tjovli. Skal det være tjovli? Sig mig, har du gået i skole? Tjovli. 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 Sikken i sprog han har. Ja, han burde tale lige så pænt et sprog som jeg. Hvis du ikke kan forstå mig, så kan du sætte mig god i vej. Bornholms, det er mit
misbrug. Bornholms, det er misbrug. Bornholms, det er misbrug. Hold kæft. Han må nu. Hold kæft. Han må nu. Enige er blevet real. Så nu går vi hver sin vej. Hej, hej. Wow. Ja, yeah. Vi er jo nu kommet ned af Hogan. Det er her, det hele det foregår. Vi er kommet ned til samlingshuset. Der har været skiftet der igen. Vi har fået en socialdemokrat til byen, men det gør nok hverken fra eller til. Inden på herretoilettet ved pissoiret, der hang der et skilt. Ja, det var vist nok i Tuttens tid. Der stod der på skiltet, når du holder på tappen, så tryk på knappen. Nå ja, men de var trætte af det svineri der. Og så kom... Nej, jeg vil ikke sige, hvem det var, det er jo lidt pinligt. Men der kom altså en og sagde, ja, altså kom til at pisse på gulvet. Jamen, hvordan er det, du går til? Jo, for jeg var nødt til at holde på den med begge hænder. Og så satte jeg panden på knappen, og så gik det galt. Ja, ja. Der er visse problemer ved at have et samlingshus. Nej, der er en fin blomsterkum, der står der. Den er stor. Der står også en diskret og pænt hen bag ved brusens benzintank. Det er en gave. Bæren har også fået en. Men da han havde kørt tre trillebøger for jord i den, så opgav han alt videre. Så nu har han fjernet den. Det er vist nok noget Syde har fundet på. Syde, det er en forening, der gør et stort, uselvisk arbejde, for at vi alle sammen skal have noget at grine af. Men hvorfor kan de ikke holde deres kreationer hjemme i Kirkeby? Det er sikkert også dem, der har opfundet de der store, grimme, grønne tønder med tag på, som står rundt omkring. Der er ingen, der ved, hvad de skal bruges til, så nu har man klistret dem til med alle mulige åndssvage plakater. Der var en inde i teknisk forvirring, der foreslog, at man kunne bruge dem til pissoir. Men problemet var, at der jo ikke nogen dør i dem. Men så foreslog hun... Ja, det var en kreativ dame. Jeg tror nok, det var Annette Speed, som er meget kreativ. Hun foreslog, at man kunne bore nogle huller sådan i forskellige højder. Og så kiggede hun hen på Harvest, og så sagde hun, at vi kan også bore nogle små huller. Nå. Så blev det forslag forkastet. Dernede til højre, Dr. Glavensvej, der har vi det lille forsamlingshus. De er ved at udvide. Finn, han bygger til. Jeg tror også nok, konen udviger sig. Nå, men vi vinder her ved brusen. Brusen klarer sig nu, for nu er det jo ikke nogen konkurrenter. Og så har de fået et allerhelvedes kraftigt orange lys, der kan ses helt til Egeby. Hej, der står Leif. Always look at the bright side of life. I'm too sexy for my love. Too sexy for my love. Love's going to leave.
det er Bue. Bue? Ja, Bue. Han fruer. Goddag, Bue. Ja, nej, vi holder op. Vi holder op nu. Ja, vi skal nok lade være op for at styre mere. Ja, og hils madame. Ja, og undskyld. Undskyld, Bue. Flemming, ved hvad? Nu har du og Gert drengt på skift hele aften. Ja, ja, det kan jeg godt, ja. Ja, nej, I kan altså til 20 perskerhallen. Nej, farvel. Som de er i stand til at sidde bag det her rettet mere i aften. Nå, men vi var vel heller tyret her på Søndre Landevej her. Ja, og dernede på højre hånd, der har vi Kirkemøllen. Ja, og bag ved Kirkemøllen, der ligger Perskerhallen. Og det har de revy i aften. Ja, det har de simpelthen. Nå, jeg er herhenne på min venstre hånd der, der ligger Lille Gadegård. Det er der, hvor de står med enderne i vejret om sommeren. Ja, jeg har ellers sagt, han skulle have et slogan. Pluk jordbær på Gadegård og få solbrændte engerlår. Ja. Ja. Ja, men jeg må hellere fyre ned på de vores tårer og venner hernede. Ja, nå forresten dernede, der ligger Vestervang. Ja, det har Christian købt. Jeg ved, om han skal braklægge det hele dernede. Ja, han er da i hvert fald startet med Aksus gamle målortehave. Ja, ja. Nå, og forresten. Herhenne, der ligger Vestertuff. Ja, det er der, jeg bor jo. Ja, ja, ja. Vi havde ellers tænkt på, at vi skulle døbe af store chefskitter i går. Men så var det frigårdsbogning, ja, og fonden nævne hans kjeling, så ja, det kunne ikke det, sagde Jorra. Nej, for der var kun to skørstine. Ja, så det bliver aldrig noget stort ud. Når vi siger farvel.
hilsen fra Benny. Det var vi gjorde. Godt til. Vi skal da her inden. Talk to you in a minute.